Så må der også være en indgang afsted. Kommer på sporet af den. Hallo? Og sammen med en mystisk dreng går de på eventyr. Et eventyr fuld af opdagelser. Hvad nu hvis hemmeligheden kan gøre Ida rask? Du får knækket den kode i morgen. Med Snollas Bar. Absalons hemmelighed. Et juleeventyr fra 1. december på DR1. Er du bange for, om dine forældre synes om din nye kæreste? Og hvad hvis ham, som du har noget kørende med, pludselig bliver kærester med en anden pige? Hvad skal du gøre, hvis du altid mister interessen for en fyr, lige så snart at han bliver vild med dig? Det er vist godt, at du har tændt for hjerteflimmer, fordi herinde der sidder kærlighedspanelet nemlig klar til at give dig svar på alle dine kærlighedsspørgsmål. Og det er Michael Simpson, det er Gigi og det er Simon Juhl. Og så skal du selvfølgelig også blive klogere på, hvad der egentlig sker inde i hjernen på drenge med Mika og Camilla. Hvad er forskellen mellem en pige, som du gerne vil komme sammen med, og en pige, som du gerne bare vil være sammen med en aften? En pige, som jeg gerne vil være sammen med en aften. Hun er lidt mere billig, ikke? Og senere, der skal du selvfølgelig se Sigte med blomster. Hvad føler du for Sofie nu? Jeg føler lidt mere end venner lige nu, og det er... Velkommen til Hjerteflimmer. Kærlighedspanel, velkommen. Tak, Sarbro. Hvis I skulle give jer selv et godt råd første gang, at I skulle fortælle om jeres følelser for en, I var forelsket i, hvad skulle det så være? Simon? Lad være med at være blæst på hash. Var du det første gang, du skulle fortælle om dine følelser? Nej. Nå. Men jeg har prøvet at være det, hvor at jeg skulle have sagt det, hvor jeg aldrig fik sagt det. Okay. Hvor jeg kom ud i sådan noget, hvor mine vrangforestillinger blev så kraftige, at jeg slet ikke, jeg kunne ikke forestille mig de ord, jeg skulle bygge for at... Men er det generelt, Simon, at du synes, at man skal være helt ædru? Altså, fordi nogen hjælper det jo lidt, at man lige drikker sig lidt mod til eller sådan. Det synes jeg. Hvis man kender sine grænser, så skal man måske tage et glas museerne. Men nej, jeg synes det egentlig er rarest, at for det første, man siger det et sted, hvor omgivelserne ligesom er lidt trygge for en. Altså, hvis man tør at sige det hjemme hos sig selv, for eksempel på sit værelse eller hos sin morfar. Og så skal man sige det, sådan så at det vedkommende, man siger det til, faktisk forstår det. Hvad mener du med det? Jeg mener, at man skal sige det på en måde, så at man sætter sig ned og kigger vedkommende i øjnene og siger, prøv at høre, jeg er fuldstændig vild med dig. Og det er altså blevet, og jeg ved ikke hvorfor. Men jeg synes bare, du skulle vide det. Og sådan kan man godt afslutte det og sige det. Det kan godt være lidt svært, når man er teenager at formulere det, ikke? Ja. Derfor synes jeg, det kunne være en god idé at skrive det ned, faktisk. Okay. Det kan godt være, det lyder lidt omstændigt, men fordi at man... Altså det gjorde jeg, da jeg var teenager, oplevede det hele som sådan en kæmpe kamp. Altså en flammehavn nærmest, ikke? Okay. Så kan du skrive ned, hvad du vil sige. Ikke at stå og komme og læse det op, men virkelig så formulere det, og så... Ellers så står der, altså det gjorde jeg, så står bare bæver sådan. Ja. Jeg synes også bare... Ja, rigtig god idé, så man kommer til sagen, og netop ikke bare får sagt en masse mærkelige ting, ikke? Altså, hvor langt skal det være? Gigi, du siger lidt, at man skal komme til sagen. Altså, hvor meget skal man ligesom sige? Altså, det behøver jo ikke at være et kæmpe langt digt eller en historie eller noget. Det er jo bare, prøv at jeg kan virkelig godt lide dig. Altså, sådan er det bare. Altså, jeg kender det fra mig selv tidligere. Altså, hvis det er, at jeg har haft problemer med at sige nogle ting, så har jeg rodet mig ud i den ene søforklaring efter den anden, og til sidst så kan jeg jo ikke engang selv finde hoved og hale i det, og hvordan kan jeg så overhovedet forvente, at modparten kan? Ja. Kort og kontant. Ja, det tror jeg nok er smartest. Og skriv det ned i forvejen. Og prøv at lade være med at drikke dig fuld ind. Gør det derhjemme. Okay, tak. Er I klar? Kærlighedspanel til det første spørgsmål. Ja. Mona, hun har lidt et problem med hendes forældre, og hvad de må synes om hendes nye kæreste. Hej, jeg hedder Mona. Jeg har et spørgsmål om min kæreste. Han er helt vildt lækker, og jeg kan rigtig godt lide ham. Men mine forældre, der har sådan lidt pres på, at den første, jeg tager med hjem, og den første, sådan, jeg finder, skal være en håndværker, en rigtig god type, der kan hjælpe til derhjemme og sådan noget. Men det er ham her ikke. Så jeg vil godt, men han har spurgt, om han må møde min familie. Det var sådan godt, men jeg er lidt nervøs for, når jeg kommer hjem, at det så bliver pinligt, eller for det ikke helt rigtig ved, hvad han vil og sådan noget. Så skal jeg tage med hjem, eller skal jeg bare holde ham hemmelig?
Hvad siger I til det her, Michael? Det skal de ikke blande sig i, mand. For fanden da. Nå, okay. Så men han skal da hjem og møde dem, hvis det er alvor, ikke? Men, okay, men, når hun ved det der, og han ikke er håndværker, skal hun så bare tage ham med hjem alligevel? Så må hun jo forberede ham på, at altså, mine forældre, de fatter intet. Og de så egentlig helst, at jeg kom hjem med en eller anden, som kan hænge lamper op, ikke? Ej, Michael, undskyld mig. Det skal hun sgu da ikke sige til hendes nye kæreste. Ja, mine forældre, nu skal du møde dem. De vil helst have, at jeg ser en håndværker. Jamen, hvis de er så blanke, som det fremstår her. Hun starter med at gå til forældrene først, så lige fortælle dem, hvem han er. Og hun er rigtig glad for ham her, og forhåbentlig elsker de hende nok til at have overskud til at tage ham ind i deres hjem og være søde og ikke være pinlige eller noget andet. Jeg synes, du skal tage ham med hjem helt uanmeldt og sige, her er Jokum, og han er bare min herre meget dejlige kæreste. Og nu skal vi rigtig hygge os. Og nu går vi ind og knalder, så det larmer helt vildt inde på værelset. Hvorfor det, Simon? Eller spiller høj musik og drikker te. Det er jo ikke sikkert det er bedst for ham. Nej, det er jo bare et statement fra hendes side af, ikke? Altså, det er jo bare hende, der så skal spille lidt smart over for forældrene. Det får han jo ikke. Altså, det er jo ikke... Nej, jeg bliver bare så sur over de sådan nogle forældre der. Hey, men hun spørger, skal hun holde kæresten hemmelig, når han nu ikke er håndværker? Nej, det skal hun i hvert fald ikke. Så skal hun hellere snakke med dem med, Hvis nu forældrene siger, ja, vi vil kun have, at du kæreste med en håndværker. Hvad skal hun så gøre? Så må hun konfrontere sine forældre med det og sige, prøv at høre, kære mor og far, jeg er virkelig, virkelig glad for, at I lavede mig, men der er også noget selvstændigt tænkende, der er begyndt at ske ind i mig, og det vil sige, at jeg får en kæreste, som måske ikke er... Han kan måske hjælpe med at hænge lamper op og lave, carport, men til gengæld er han en hej med en selvindgivelse. Ja. Eller et eller andet, måske også at fremhæve hans gode sider, og hvad hun er glad for af ham. Han får mig faktisk til at grine. Han er faktisk helt sød. Han har syet en pude til mig. Altså fremhæve hans gode sider over for forældrene, så forældrene virkelig kan se, jamen det er nogle helt små basale ting, der virkelig gør, at deres datter lige nu pt. Er verdens lykkeligste menneske. Det virker som om, at kæresten kan rumme mere end hendes forældre. Så det er måske bare at sige til ham, prøv at høre her, kæreste der, jeg gad godt at introducere dig for mine familie, men altså de har sådan en lidt syret opfattelse af, at jeg skal have en eller anden soldat med hjem, type med hjem, eller en håndværker eller et eller andet. Og det er du ikke, så på en måde passer du ikke ind, og kan vi ikke prøve at... Du mener måske, hun skal rotte sig lidt sammen med ham der kæresten mod forældrene allerede nu? Ja, hvis man kan kalde det mod, ikke? Altså jeg vil sige, at forældrene de skal springe over på den anden side af det der. Det holder simpelthen ikke. Jeg siger noget til Mona. Prøv at høre. Mona, det er mærkeligt at tro, at dine forældre de kan have den der opfattelse. Hvis de har det, så er du nødt til at forklare dem, at de er nødt til bare at være glade på dine vegne over, at du har fået en rigtig sød kæreste, som du er meget forelsket i. Der er ikke rigtig så meget mere at gøre ved det, altså. Jeg håber virkelig bare, at det er noget, du har misforstået med de der forældre. Og så, ja, måske så kan du stikke af med din kæreste, hvis de bliver ved med at være åndssvage. Jeg håber, du kan bruge det her råd til noget. Anders og Sofie har været venner i lang tid, men hans følelser er vist lidt mere end bare vennefølelser. Derfor så synes Sofies veninder, at det betyder, at der sker noget. Jeg står her sammen med Jasmine og Lærke, som har anmeldt Anders til Sig det med blomster. Og hvorfor har I det? Jamen det har vi, fordi at Sofia og Anders de startede med at være sammen, da vi begyndte gymnasiet for over et år siden nu. Og så har de bare kørt lidt i hinanden siden, og de er rigtig gode venner, og vi tror altså på, at der er mere end bare venskab i deres forhold. Og så tror vi også lidt, fordi i sommer, da Sofie var i USA, så hun havde været 3 uger afsted, og alligevel, da hun kommer hjem, så stod Anders foran hendes dør og ventede på hende. Men hvorfor er de sammen, eller er de kun venner, eller hvad er det for noget? Jamen altså, de er sammen, og de er til fester nogle gange, men, og så er de utrolig meget sammen i deres fritid. Altså, det er sådan, at vi andre vi begynder at tvivle på, hvad det er, de laver sammen. De kysser os, når de er sammen i hverdagen. Men prøv at høre, hvorfor er de så ikke kærester? Jamen, jeg tror det er fordi, at de er bange for, at de mister deres venskab, hvis der skulle gå noget galt i forholdet, og de har et sådan kanon venskab, men de skal bare have et spark bag i. Okay, godt, så lad os gå op og give dem det. Ja, Hej. Hedder du Anders? Ja, det gør jeg. Kommer du lige herud, Anders? Ja, det kan jeg da godt. Jeg kommer fra Danmarks radioprogram, der hedder Hjerteflimmer. Ja, goddag. Kender du en pige, der hedder Sofie? Det gør jeg. Hvad synes du om hende? Du mener, om jeg kan lide hende? Mm. Ja. Hun er sød, ja.
Prøv at jeg står her med Jasmine og Lærke. Jeg ved alt. Okay. Jamen, ja, men så ved du også godt, at jeg godt kan lide dem som mere end venner. Okay, prøv at høre. Jasmine og Lærke synes, at nu er det på tide, at du får sagt det til Sofie. Okay. Hvad du føler for hende rigtigt. Okay. Så her er der nogle blomster. Og nogle biografbilletter. Og så kan du lige tage din jakke på, og så kører vi over og siger til hende. Så må jeg lige gå ind og se mit hår, jo. Kan jeg gætte mig det? Er du klar til at sige det med blomster til Sofie? Ja. Godt, kom. Hvordan har du det? Jeg havde ikke lige planlagt at sige sådan noget til Sofie lige nu her. Men jeg tror, det er fint. Jeg tror, det er rigtig godt. Det tror jeg også, det er. Klar, ind. Okay. Hvordan lærte du Sofie at kende? Det var gennem jeg går i klasse med hendes bror. Hun har en tvillingbror. Og så var jeg hjemme med ham, og så var Sofie der, så mødte jeg hende der. Og så er der så en gymnasiefest. Den første G-festen, der kommer vi så. Der møder vi så også hinanden, og så der kommer vi så til at sidde og kysse lidt der. Jamen, så blev vi så rigtig, rigtig gode venner. Ja. Normalt så plejer man så at blive kærester der, ikke? Ja, det var så der, den er lidt forskellig der. For det gjorde vi ikke. Hvorfor ikke? Vi synes lige, at det var noget med, at vi skulle lære hinanden at kende først, og vi... vi? Hvad er det for noget, vi nu? Jo, vi blev enige om, at vi skulle lære hinanden at kende som venner først, før vi skulle til at ud og ligge og lege med noget kæreste og noget. Fortæl mig lige først, hvad du godt kan lide ved hende. Jamen, hun er sød, og hun er sjov. Hun er helt kanon at være sammen med. Jeg kan godt lide hendes hår. Hun har sådan en stor, flot brun hår. Med nogle krøller og noget. Og du ser helt forelsket ud. Men kan du huske første gang, hvor du ligesom tænkte, hov? Første gang, vi mødte hinanden, der tænkte jeg, hvor været. Okay, så det var faktisk fra første gang, du mødte hende faktisk? Ja, det var der Det var jo ikke der, jeg tænkte, hun så bare sød, hende vil jeg bare være venner med. Hvad tænkte du om Sofie, mens hun var i USA? Gik der nogle ting op for dig? Jeg fandt det ud af, måske at hun betyder lidt mere end måske bare venner, når man savner hende lidt jo. Hvad føler du for Sofie nu? Jeg føler lidt mere end venner lige nu. Ved du, hvad du skal sige til hende? Det er ikke lige nemt at stå og sige sådan noget. Hun ved jo også sikkert, at det ikke er nemt for dig, ikke? Så hvis du overkommer det og siger noget, så tager hun det jo alvorligt. Ja. Hvis du bare siger, hey, hvad så skal vi gå og bygge her nogle blomsteragtige, ikke? Så bliver det måske sådan lidt for sådan, når det er bare det samme, som det har været i lang tid, ikke? Ja, jo. Jeg kan godt se, hvad du mener. Det bliver spændende at se, hvad der sker senere. Anders han får det sagt. Og nu skal vi til spørgsmål nummer 2. Hvordan ved man, om han er vild med en? Det spørger Anne om i en mail, som hun har skrevet ind på dr.dk/hjerteflimmer. Det lyder sådan her. Hej Hjerteflimmer. Sidste sommer begyndte jeg at have noget kørende med en, jeg har været vild med i et års tid. Vi var sammen i sommerferien og tiden efter, men vi var ikke kærester. Men så en dag skrev han til mig, at det var slut, fordi han havde fået en kæreste. Jeg blev meget ked af det, og jeg græder stadigvæk over ham. Han er stadig sammen med hans kæreste, men tit sidder han og kigger på mig nede i hallen, når jeg træner håndbold. Han kommer også tit til at skrive beskeder til mig, som er til hans kæreste, og det forstår jeg ikke helt, da jeg hedder Anne, og hun hedder Lotte. Kan det ske, at han stadig er lidt vild med mig, eller er jeg helt forkert på den? Håber virkelig, I kan hjælpe mig, for jeg savner ham virkelig. Kærlig hilsen fra Anne. Må jeg lige spørge jer drenge noget først, undskyld. Ja. Når en dreng har en anden kæreste, og alligevel sidder og kigger på hende nede i håndboldhallen, når hun træner. På den der måde. Altså, han kigger efter hende, ikke? Og kommer til at sende forkerte sms'er til hende. Hvad betyder det? Michael? Det betyder, at han er ude i sådan en dobbeltrolle, synes jeg, det lyder som hvor han lidt gerne vil have begge dele. Men altså, jeg tror, at det er, at han skal slette hendes telefonnummer. Fordi at hun skal ikke have nogen beskeder fra ham. Men det skal hun sige til ham. Ja. Hvad skal hun sige? Hun skal gå ned og hive fat i skægget på ham, der kaptajn, og sige, nu stopper festen. Højkaptajn, nu stopper det her. Jeg synes, det kunne være fedt, hvis hun gik ned og sagde til ham, prøv at høre her, du ved godt, jeg har været lidt vild med dig og sådan noget. Du ligger og sender mig nogle beskeder som til din kæreste, ikke? Og som hedder noget helt andet. Hvordan hænger det sammen? Fordi at jeg modtager de her beskeder, og jeg bliver sådan helt varm om hjertet, men de er ikke til mig. Så jeg bliver jeg synes, jeg bliver rigtig ked af det. Så enten så skal du
Find ud af, hvad du skal, eller det skal du gøre. Og så imens, så skal du fjerne mit telefonnummer fra din bog, altså fra din telefon, for jeg gider ikke at modtage de her beskeder, som ikke er til mig. Det, som Michael siger, det er en rigtig, rigtig søde måde. Og det er faktisk, og hvis man som en voksen personligt kan finde ud af det der, så er det helt klart den mest elegante og tjekkede måde at gøre det på. Jeg tror bare, at der er en komplikation i det der, som hun ikke rigtig lige har styr på. Og derfor så tror jeg, hun er nødt til at gøre et eller andet hårdt og kontant og gå ned til ham og sige, prøv at høre, du skal finde ud af, om du vil noget med mig, eller om du vil noget med hende der. Fordi at, og hvis han så begynder på alt muligt med, jamen det var en fejl, og det ved du også godt, og bla bla bla. Ja, så ved hun udmærket godt, på at høre, så er han ikke en fucking værd at spille 5 minutter på. Så skal hun bare videre sit liv. Ja. Og så bliver hun nødt til at... Men er han ikke det allerede nu? Altså allerede nu, hvor han sidder... Han har en anden kæreste. Han sidder og kigger efter hende nede i håndboldhallen. Jo, det er dårlig stil. Ja, han har jo en kæreste, så hvordan vil han være over for hende? Ja, så vil han så ikke gøre det samme over for hende. Hvis hun føler ikke, det er kærlighed, så er det der altid lige en samtale ved, inden man flipper ud og skrider videre. Jeg tror da også, hun vil have det bedre med sig selv efterfølgende, hvis hun har, altså ikke bare laver et clean cut, men lige for en eller anden form for dialog i gang. Hvad hvis han så siger, jeg er simpelthen så forelsket, og hvad skal jeg gøre? Skal hun så tage ham tilbage? Jeg synes faktisk lidt, at han skal fyre sig dem begge to. Ja, jeg skulle lige til at sige, at han burde egentlig blive fyret af begge to. Du skal gå hen til den anden kæreste og sige, ved du hvad, din kæreste sender mig sms'er. Det skal du bare videre og sidde og kigge efter med noget. Nej, det er for bitchy. Den er sådan lige... Den er lige hørt til går. Og det vil jeg alligevel ikke være med til. Super heksemutter, der kommer flyvende på sit kunsteskaft og bremser lige foran ham. Hej, prøv lige at se, hvad din fyr har sendt tilfældigt til mig, og så flyver han videre. Det går ikke. Men altså... Jeg siger noget. Sig noget, Sara. Anne, prøv at høre Tal sandheden. Anne, det er sgu noget råd, det der. Det er svært, når du er meget forelsket ham, der fyren, det lyder som om du er, men helt ærligt. Han har en kæreste, og så sidder han og kigger efter dig, og kommer til at sende beskeder til dig. Jeg synes altså virkelig lige, at jeg vil overveje det en ekstra gang. Jeg tror altså, at du fortjener bedre end sådan en slags kæreste. Jeg håber, du kan bruge det her råd til noget. Hvad er forskellen på en pige, man vil være kærester med, og en pige, som man bare gerne vil være sammen med for en aften? Få svaret her i Hjerteflimmer med kærlighedsreporterne Mika og Camilla. Hej, jeg hedder Mika, og jeg er 18 år. Jeg er Camilla, jeg er 17 år, og jeg kommer fra Slundlund. Og i dag der er vi taget ind på Strøget for at finde ud af, hvad forskellen er på de piger, drenge vil være kærester med, og de piger, som de bare gerne vil være sammen med. Så det vil vi gå ud og finde ud af nu. Undskyld, må jeg spørge om noget? I speak English. Er du 17? Ja. Må jeg spørge om noget? Nej, altså. Jeg er for kendt til at være på tv. Hvem er du? Hvad er forskellen mellem en pige, som du gerne vil komme sammen med, og en pige, som du gerne bare vil være sammen med en aften? Hvad fanden skal vi sige, man? Hallo? Svært spørgsmål. Må jeg lige have chance for at sætte håret først? Hvad er der forskel? Hende, jeg godt vil være sammen med, hun siger mig noget mentalt. Hvis der er nogle fælles interesser, eller hvis der er noget stik modsat? At der er noget at bygge på, at man ligesom har noget til fælles. Noget modspil, eller... Ja, man har noget at snakke om. Og sandsynligt nogen, man sådan, føler, der er noget mere ved end bare lige sex. Løgner. Ej, jeg ryster mig ondt helt. Helt en styr rystet, hvad man. Undskyld? Rigtig business. Ja. Hey, Der er en pige, som har IQ som vådt bølgepap. Men jeg tror ikke, ingen kan du vel ikke være kærester med? En person, man har kemi sammen med. Man connecter godt. Okay, hvis man laver kemi sammen i skolen. Bare, hvad? Jo. Ja. Må jeg spørge dig noget? Ja. Jeg har lidt travlt. Du vil score? Meget pæn. Ja. Om den der tanktop, stroptøjen. Du ligner lidt ham på Nick og Jay. En pige, som jeg gerne vil være sammen med en aften. Hun er lidt mere billig, ikke? For en aften, så er det 100% udseende. Klart udseende. Det er jo det, du går efter. Gå mere udfordrende tøj. Viser lidt mere hud og sådan noget. Overtrækker de super sexet lige meget hvad? Det vil jeg ikke have, min kæreste gjorde. Det er dumt svaret. jeg vil aldrig opsøge til et one night stand, bare en eller anden, der så godt ud. Jeg synes, det er fint, hvis de er super sexet. Det synes jeg, det er. Så vil jeg aldrig opsøge til en snak først. Du kan ikke bare gå ind og sige, hvad skal vi må knalde, eller hvad? Så hvis de indeholder noget, så er det selvfølgelig noget, der holder. Jeg skulle lige tage en dyb indånding. Så er det en krop, som sådan mini røv og sådan lidt tættere på. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Ignorer. Nu har vi så været rundt her og spørge en masse forskellige drenge. De piger, de vil være sammen med en aften, det handler sådan meget om udseendet. Eller det kan også godt være sådan nogle, der er totalt ligegyldige, bare de er friske på at tage med dem hjem om aftenen og du ved, knalde. Ja. Og billige klæder og sådan noget. Vær lidt billige i det.
Og så de piger, som de var interesserede i, der skulle de lidt kemi, og de skulle kunne connecte. Og være lidt intelligente også. Ja, og skulle de ikke rigtig have sådan noget udfordrende tøj på. Så det er det, vi har fundet ud af i dag. Tilbage til studiet. Atlanta, hun har et problem med fyre, som bliver vilde med hende. Prøv at se her. Kære kærlighedsforening. Jeg har et rigtig irriterende problem, og det er, at hver gang jeg godt kan lide en fyr og prøver at score mig, og så det så lykkes og sådan noget, og han rigtig godt kan lide mig, så bliver jeg altid sådan sygeligt uinteresseret. For eksempel til en fest for ikke lang tid siden, så mødte jeg sådan en fyr, som jeg synes var helt vildt sød, og vi passede sådan rigtig godt sammen, og vi snakkede rigtig godt sammen. Men lige så snart jeg kunne føle, at han rigtig godt kunne lide mig, så blev jeg bare så kold og uinteresseret. Og det irriterer mig egentlig ret meget, fordi at jeg havde jo ligesom godt kunne lide ham. Men det er jo... Det forsvandt bare. Ja, det er jo et rimelig stort problem, især i det sådan længere løb. Så hvad kan jeg gøre? Og PS, hvordan scorer man Michael Simpson? Okay, Michael Simpson, lad os lige få den overstået i en fart her til sidst. Hvordan scorer man Michael Simpson? Bliver du flov over det, Michael? Jeg havde faktisk ikke forventet, at hun lige ville sige det. Nå, det havde du alligevel ikke. Det er også rimelig vildt sagt. Jeg foretrækker helt klart at være den, der ligesom scorer en, tror jeg. Der er ikke nogen opskrift. Sådan. Jeg tror ikke på, at man kan gå ind i sådan et rum, og så bestemme sig for en, man ikke har mødt i virkeligheden, og så sige, nu skal jeg ind og score vedkommende. Fordi at der er sådan en masse energi og duft og sådan noget, der skal hænge sammen. Ikke? Er det ikke? Det ved jeg ikke, men jeg synes det. Okay, men nu tilbage til spørgsmålet der, Atlanta stiller. Altså, er der nogen af andre, der kender det der med, at man bliver vild med en, og så lige så snart han er, eller hun er vild tilbage, så mister man interessen? Jeg synes godt, jeg kunne genkende lidt fra, da jeg var lidt yngre. Der var sådan, der kunne lidt projekt i, at man synes, at der var en, der var enormt dejligt, og så var det en kæmpe overraskelse, da det lige pludselig lykkedes, og så står du og tager ved omkring og giver din kæreste et kæmpe knus, og så står du sådan lige lidt og kigger over skulderen og kigger. Hvad for noget, Michael? Så står du lige og... Det er mig som 15-årig. Lige og orienterer dig over skulderen på din kæreste? Nej, altså både over, men det kan også være, at de fyre, hun har gang i, at de ligesom... at hun finder ud af, at vi svinger meget godt, og så betyder det enormt meget for dem, fordi de bliver helt vildt forelskede, så har hun lige pludselig sådan en hundevalp hængende, og så synes hun måske, at det er sådan lidt irriterende. Det er der jo mange, der... Ja, drenge, der griber til. Når ja. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Jeg gjorde. Hvad skal hun gøre ved det, Atlanta? Men altså, det er jo i virkeligheden... Det er jo i virkeligheden i hende problemet ligger. Altså, det er jo 100% hende, fordi det kan jo ikke... Han er jo bare det, som man jo går og sukker og drømmer efter, ikke? Og man vil jo bare så gerne have den fantastiske kæreste, og så får man ham. Og så kan hun ikke finde ud af, hvordan hun skal håndtere det, og det er jo en ting i hende, hun skal finde ud af. Tror du, det er, fordi hun bliver forelsket i de forkerte, eller tror du, det er, fordi hun ikke kan blive forelsket, eller... Selvfølgelig kan hun blive forelsket. Der er ikke noget, der hedder, at hun ikke kan blive forelsket. Altså, det er jo, så skal man jo være en sten, altså fuldstændig følelsesforladt. Men måske skal hun slå lidt koldt vand i blodet, ikke? Altså, når det er, hun så endelig finder den her fyr. Og så lige så tiden an, når det er, at hun begynder at få den der følelse, så måske lige slappe lidt af. Når hun begynder at blive sådan lidt, jeg kan ikke holde det ud mere, så skal hun gøre hvad, Sissi? Måske lige slå koldt vand i blodet og lære ham bedre at kende. I hvor lang tid? Cirka. Det kommer altså, er det bare sådan en aften ud, eller skal man lige... Nej, selvfølgelig ikke. Altså, lige give det nogle uger, eller hvor meget. Det sker næsten aldrig, at folk bliver så forelsket i hinanden lige med det første, samme tid, samme sted. Det kan ske lidt hen ad vejen, at man så stykvis kommer op ad bjerget, og til sidst så når man toppen sammen, og så er det bare, yeah. Men det er igen noget med at slå en lille smule koldt vand i blodet, og mærke hinanden, afveje hinanden, lære hinanden bedre at kende, og så videre, så videre, så videre. Hvis hun har tænkt sig at slå op med ham, om det så er i det øjeblik, eller om det er 14 dage senere, det gør nok ikke den store forskel. Nej, det gør nok ikke. Men det kunne jo være, at hun rent faktisk blev rigtig, rigtig glad for den her fyr på de 14 dage. Altså, kan det ikke også lige så godt være, hende af Atlanta, hun bare er sådan lidt, hey, du har bare ikke mødt den rigtige, sådan er det. Altså, man skal øve sig et par gange, og så tror man er forelsket eller betaget, og så går der altså et par gange med det, indtil man lige finder ud af, hov. Det kan da sagtens være. Det kan sagtens være. Man har et landet. Det virker også som om, hun tror, hun har verdens største problem. Altså, det er hende, der er helt noget galt med. Tror altså, det der er ikke noget galt med. Hun ikke. Hun kræmer lidt til nogle gymnasiefester, og så synes hun ikke, det er så spændende om mandagen. Altså, det er en meget naturlig del af det at være... Det er naturligt for det første. Og for det andet, så måske, hvis hun synes, der er et problem, så kunne hun jo lade være med at kaste sig over de her fyre.
Altså når det er, hun ligesom begynder at finde en eller anden fyr interessant, måske lige tænke over, at det her er et projekt for projektets skyld, eller er det fordi, jeg rent faktisk synes, han er... Beskriver du en dreng som et projekt? Hvad med at lære ham at kende? Jamen det lyder, men det kunne jo meget vel være, at hun bare synes, at det er et sjovt projekt for en aften, og hvis hun synes det... Se om man kan score ham, og så kan man det, Og hvis det bare er det, jamen altså, så kan det jo være, at hun måske lige skulle tænke sig om. Ja, det synes jeg måske er, fordi så kunne det godt være, at hun kommer til at sove nogens følelser. Det er jo det. Det er jo det. Det er derfor, jeg nu siger det. Nu siger det lige til en. Atlanta. Hun har i hvert fald ikke sovet mine. Det er klart, hun er lige bejlet til dig på åben skærm. Atlanta. Sextempel. Du har i hvert fald ikke såret Michael Simpsons følelser. Men jeg tror måske, at du skal tænke over, at måske er det ikke så mærkeligt, at man lige prøver lidt af med nogle forskellige drenge. Altså at finde ud af, hvad for nogle slags drenge man godt kan lide. Og ellers så kunne du måske prøve at lære dem lidt at kende, før at du ligesom begynder at score dem, eller hvad man skal sige. Jeg tror ikke, der er noget galt med dig, men det er selvfølgelig, hvis det er blevet ved, når du er over 25, så skulle du måske lige finde på et eller andet. Jeg håber, du kan bruge det her råd til noget. Nu skal vi se, om Sofie også ser Anders som mere end bare en ven her i Sig det med blomster. Okay, Anders. Nu får Sofie lige herovre, ikke? Jo. Hvordan har du det? Jeg er nervøs. Jeg er rigtig, rigtig nervøs. Jeg ved ikke lige, hvordan det skal komme til at gå. Hvad har du tænkt at sige til Sofie? Jamen, jeg har tænkt mig at sige til hende, at jeg synes, hun er en rigtig sød og dejlig pige. Og om vi ikke skulle se, om det skulle være os. Om hun vil med mig en tur i biffen. Godt, kom, vi går. Hvordan går det? Ja, fint. Jeg er stadig nervøs. Godt klar? Ja. Du er en lille stunde der. Ja. Hej. Hej. Er det dig, der er Sofie? Ja. Jeg kommer fra Hjerteflimmer. Ja, det kan jeg se. Jeg kommer her med Anders, fordi der er noget, han godt vil sige til dig. Okay. Sofie, jeg vil bare... Det har kørt for mig tilbage med os to, og jeg synes måske, at vi skulle prøve at se, om vi ikke kunne få det til at fungere. Og så vil jeg høre, om du vil med mig en tur i biografen. Det kan jeg gerne. Så tager vi den derfra. Giv en blom. Tak, det er selvfølgelig til dig, Sofie. Tusind tak, det vil jeg gerne. Vil du gerne det? Hvad siger du til alt det, Anders han siger? Nå. Jeg er rigtig glad for Anders, så det er jeg da glad for. Hvad vil det sige? Eller hvad mener du med det? Det vil sige, at han ved godt, at jeg har følelser for ham, så så må vi tage den derfra. Jeg kommer så bag på dig, det han siger her i dag. Ja, lidt gør det faktisk. Jeg troede ikke rigtigt, at det skulle komme videre, men det gør det måske. Nu må vi se. Hvad håber du, at der kommer til at ske? Det håber jeg, det gør. Jeg er glad. Hvad siger du, Anders? Jeg er også glad. Det er jeg utrolig glad for. Vi kan det, Sofie. Kom ind, bare. Skal du ikke med ind? Jo. Det var Sig det med blomster for den her gang. Vi er tilbage igen i næste uge. Kærlighedspanel, tusind tak, fordi at I vil være med i Hjerteflimmer i dag. Det var så lidt. Og husk, at du altid kan gå ind på dr.dk/hjerteflimmer. Du kan skrive spørgsmål til panelet, du kan anmelde dine venner til Sig det med blomster, du kan læse Mika og Camillas dagbog, og du kan spå dig selv et kort og meget, meget mere. Ellers så ses vi bare næste gang i Hjerteflimmer. Og husk, at der er masser af mere tv for dig her på DR1. Så er den færdig. Jeg flytter ikke skole. Om sådan lige før, hvor vi lige før han dræbte mig.